Det er da lækkert. Ja, det er da. Så jeg har fået en af dine rigtig gode veninder til at sætte lidt gang i festen. Her kommer Caroline Henderson. Nej, nej! Det var det. Peter, min ven. Ja. Nu er det ved at være forbi. Er det rigtigt? Ja. Så lige vi startede. Hvordan har det været? Ej, men det er da helt...